kraftigt besøg igen af Seneca, Danmarks førende cannabisforsker. Og det er jo fordi, at der var mere, jeg gerne ville høre omkring med det indre cannabinoide system, der ikke også, jeg ved, det der system, vi har både kroppen og hovedet, som cannabis påvirker, både CBD og THC. Men du er interesseret dig meget for, hvad THC gør ved det indre cannabinoide system, som jo er vores indre termostat i forhold til en masse ting, noget, der søger balance i vores liv. Og noget, jeg ved, du har fokus på, og som jeg tænker, mit publikum kunne have godt af at måske høre lidt om, det er det der med at holde THC-pauser. Ja. Tea-breaks, som vi kalder det i branchen. Yes. Og altså grunden til, at vi gerne vil lave det her materiale omkring, hvad der sker, når man holder pause med at bruge cannabis med THC, hvis man har brugt det ofte eller dagligt i længere tid. Det stammede egentlig fra, jeg fik jo en masse nye sjove venner på sociale medier, da jeg lavede PhD'en om medicinsk cannabis, og kom ud i nogle fora, hvor folk snakker åbent om deres cannabisbrug, og derude kunne jeg bare se, at folk nogle gange skrev, jeg har ikke røget i 10 dage, jeg har da helvede til, hvad foregår der? Hvor jeg sådan tænkte, det ved vi godt. Det burde ligge, så alle ved præcis, hvad de kan forvente, når de tager sådan et stop. Også fordi, at man kan godt komme en 10-20 dage ind i et cannabisstop, og så tænke, er det sådan her, det er nu? Skal jeg have det så dårligt her? Er det sådan her, det er, når jeg ikke bruger cannabis? Og der er det så fedt at vide, at nej, det tager en 4-6 uger. Og det vi har før, at man har genskabt de receptorer. Man har ligesom, når man bruger cannabis med THC hver dag, så får man trykket til, receptorerne i bund. Systemet reagerer på den her kraftige påvirkning med cannabis med THC ved at fjerne eller nedregulere mængden af receptorer i det indre cannabinoide system. Og det gør det sværere for kroppen at slappe af og falde i søvn af sig selv. Okay. Og så bliver man langsomt mere afhængig af THC udefra for at varetage de funktioner. Okay, altså de ting, som mange oplever, bliver forbedret, når de bruger cannabis, som for eksempel søvn, for nogle humør, hvis ens humør bliver bedre, og alle de der ting der kan ske det, når man på den lange bane, at receptorerne slapper af, fordi det vælter ind med cannabis, så de behøver ikke gøre noget. Kroppen tænker, stop, jeg får alt for meget af det her, så derfor skruer jeg lige ned for nogle af mine receptorer. Og derfor der skal mere og mere til, for at få den samme effekt. Og nogle gange vil du møde nogen, som ryger 10 gram om dagen, og så skal de også lige ryge for appetit, for eksempel. Og det kan man simpelthen, ved at tage en pause fra at bruge cannabis med THC, så kan man genoprette de her receptorer i systemet, sådan så kroppen selv er bedre til at få appetit og slappe af og blive søvnig af sig selv. Det tænker jeg er vigtigt for alle, der bruger cannabis at vide, så derfor lavede vi det her informationsmateriale, hvor man ligesom selv kan track sin vej igennem et cannabisstop. Ja, der er en kurve, der forklarer, så når du er vant til at bruge alt det her cannabis, så drosler det ned, og så kan du regne med, at dine symptomer, de kommer her, hvordan kroppen sådan reagerer på det. Og så fader de jo også ud på et tidspunkt, og så hernede, der har du det bare herligt hele tiden. Eller noget i den stil. Og så er der faktisk også nogle tips til, hvordan man kan booste funktionen af sit eget indre cannabinoide system. Ja. Fysisk aktivitet og sund kost. Ja. Nogle af de måske lidt kedeligere råd omkring, men altså slap af, sund kost og... Gå i seng samtidig hver dag. Også det er nogle gode råd til, hvordan man kommer igennem den periode også. Ja, og man kan også tilføje CBD, har jeg læst. Ja. Det også kan hjælpe på det, faktisk. Det er en af de ting, de nævner i sådan en review-artikel af, hvilke ting man kan gøre for at booste funktionen af ens eget indre cannabinoide system. Helt klart. Yes. Så vil du sige, at hvis man bruger THC, jeg synes, det er meget fedt, at have en forsker, der ved alt om, hvad forskningen siger omkring det her, og dit ærne er egentlig ikke at få folk til at lade være med at ryge hash, men du vil gerne sige til os, det kan være en god idé at holde en pause. Vi ved jo egentlig alle sammen godt, at med alt det, man foretager sig, som måske egentlig ikke er så smart nogle gange, at man egentlig ikke har lyst til, at andre folk skal komme og fortælle en, hvad man skal gøre. Ja. Og at det først er, når man selv er motiveret for at gøre noget, at man rent faktisk laver om på det. Der er heller ikke nogen, der skal komme og fortælle mig, hvornår jeg skal træne. Det skal jeg nok selv finde ud af. Sådan noget. Så derfor så er grundideen i det her materiale var ikke at fortælle folk, hvad de skal gøre, men hvad de kan gøre, hvis de selv har lyst. Ja, og hvad de kan forvente, der sker, hvis de gør det. Så det kan være en lille opfordring, hvis du er derude og chumser for hårdt, og går og har det lidt, er måske lidt ked af det, eller ikke sådan rigtig... nogle ting, der måske godt kunne fungere lidt bedre, så prøv måske at holde en pause med den fage, og så kan du kigge på den her kurve,
hvis du tænker sådan der, ej, det gider ikke, fordi nu er det træls. Men så kan det være godt at tænke på, at det er måske kun lige træls i så mange uger. Og hvis man gerne vil nørde videre... Det er mindre og mindre træls. Alle kilderne til det, folderen er baseret på, det ligger i den video, vi også kan lægge ud. Ja. Til jeg har lavet en YouTube-video, hvor jeg siger alt det her, i stedet for at man skal læse det. Og der kan man grave ned i kilderne og se, hvad det er, vi baserer det på. Det er super fedt. Og er det egentlig specielt for cannabis, det der med, at jeg synes jo, det er ret fantastisk, at det virker som om, de ting, man ødelægger ved at have måske overforbrug af cannabis, de kommer faktisk tilbage. Ja. Det gælder jo også den nedsatte hukommelse og sådan noget, har jeg hørt. Ja, altså der der det meste af det forskning, der tyder på, at man kommer tilbage til normalområdet. Men det kommer jo an på, hvor tidligt man har startet, og hvor meget man har brugt. Så der er også nogle få studier, der viser, at hvis du starter rigtig tidligt, og du har brugt rigtig meget, så er det godt, at du kommer helt tilbage. Men for hovedparten, så kan man se, at receptorerne, CB1-receptorerne i hjernen er tilbage til normalområdet efter afholdenhed i 4-6 uger. Helt klart. Og er der nu, siger du bare tidlig debut, eller er det ikke med det andet? Hvis nu man sidder derude og er sådan en slags forældre, der har det sådan der, du må sgu da gerne ryge hash, hvis det er det, du vil, men vent lige til du er blevet, hvor gammel skal man så sige, der sådan ligesom er det mest safe tidspunkt at begynde at ryge hash på? Ikke at det er en opfordring. Den er svær, ikke? Fordi et eller andet sted kan man godt lide, at psykoaktive stoffer er fuldstændig for voksne, og så ligger det efter 25 års alderen et eller andet sted, ikke? Det er nok lidt optimistisk. Og så hvad er det, man har nogle steder, nogle stater i Canada, er det 21, den kan jeg også godt lide. Ja. Hvad med 18? Det der ligger over, det må politikerne råde rundt med. David Nutt har lavet en bog, som hedder Cannabis. Seeing Through the Smoke, eller sådan noget, tror jeg. Han siger der i, det er fedest, hvis du kan vente til du er blevet 18. Prøv virkelig at lade være med at gøre det, før du er 15. Ja, helt klart. Ja. Altså, jo senere vi kan... jo mere du kan udskyde debutalder, både for alkohol og andre ting, jo bedre. Ja. Jo. Fedt nok. Vi vender tilbage med mere snak om cannabis på et eller andet tidspunkt. Yay, han dag.